Okay. Mikroskopi af dyre, plante- og bakterieceller. Og vi er gruppe 5, som er Oline og Sif. Og formål. Formålet med det her forsøg er at lære at arbejde med et lysmikroskop og fremstille præparater. Præparater er prøver, der er klar til at blive mikroskoperet. Derefter skulle vi iagttage og sammenligne udseendet og opbygning af dyre- og planteceller. Yes. Ja, og teorien bag vores mikroskop, det er et lysmikroskop, og den måde man bruger det på, det er, at man sætter sit præparat ind på objektbordet, og derefter bliver det belyst af en lyskilde, som på den måde så forstørrer det igennem okluaret og objektivet. Og så ved at, hvis du vil gøre det skarpere, så kan du først skrue på grovskruen, og så derefter på finskruen, så du kan gøre det skarpt. Og hele mikroskopet bruges egentlig bare til at gøre, eller forstørre små ting. Yes, materialer. Til at lave de her forsøg har vi brugt mikroskop og tilbehør, altså linsepapir, etanol, objekglas, dækglas, engangspapir og træpapir. Så har vi brugt en træpind eller en tandstik til at skrabe vores mundhuller. Ja. Og så har vi brugt lys til varmefiksering og metanylblå, som farver dernede. Så har vi brugt vandpest og en pincet. Ja, og fremgangsmåden til dyrecellerne, som er det her mundhuleskrab inden for munden. Først så har vi sådan skrabet forsigtigt med en træpind på indersiden af kinden, og så sat det på glasset og sat en dråbe vand på. Vi har sat det på glasset, og så har vi ladet det tørre lidt, og derefter så fikseret det igennem det her objektglas med en flamme fra et stearinlys. Bagefter har vi dryppet sådan en dråbe af det her metanylblåt på apparatet og ladet det stå i 1 minut. Og så har vi ligesom forsigtigt skyllet det her af uden at vi har skyllet det alt for hårdt, så cellerne vil ryge af. Så satte vi præparatet ind under mikroskopet, og vi gjorde det skarpt. Vi tændte den her lyskilde, og på den måde kunne se det igennem mikroskopet. Ja, det er sådan, vi har gjort det. Ja. Og så med plantecellerne har vi først taget en pincet med et frisk lysegrønt blad, som er så for det her plante, der hedder vandpest. Og så har vi anbragt det i en vanddråbe på objektglasset og lagt dækglasset hen over dråben. Så har vi fulgt fremgangsmåden som ved mikroskopet af mundhulskraberen. Altså vi har også lagt det ned under mikroskop, forstørreren der. Ja, det samme vi gjorde med det andet. Ja, og så har vi kigget på væskestrømningerne i planten og vurderet det cirka antal grønkorn, der er i hver celle. Så har vi tegnet Nej, det har vi ikke gjort. Nej. Ja, så vi har gjort lidt det samme, men med nogle få ændringer. Ja. Yes. Plantecellerne er større end dyrecellerne, og i det her tilfælde det kan vi se, fordi vi i det her tilfælde har forstørret dyrecellerne 200 gange og plantecellerne 100 gange. Og som man kan se på billedet, er plantecellerne stadig en anelse større end dyrecellerne, hvilket også ligesom indikerer forskellen i størrelsesforholdet. Ja, så de her mørkeblå pletter, det er cellekernen, og så udenom er der så det her cellecytoplasma, og her ligger de så inde i de her cellevæg, og man kan se, at de er meget større. Ja. Og ja, hvorfor at det kun er dyrecellerne, eller hvorfor det kun er plantecellerne, der har cellevæg, er fordi at planteceller, som sidder inde i planten ikke rigtig har et skelet, men det har mennesket, så på den måde, så menneskets skelet holder ligesom os oprejst og beskytter vores celler, hvor planten egentlig skal bruge de her cellevægge til at holde planten oprejst og beskytte cellerne. Så det er derfor, at en plantecelle har en cellevæg, og det har en dyrecelle ikke. Og så noget andet, der er en forskel, det er, at inde i plantecellerne, så er der det her, der hedder grønkorn,
Og inde i grønkorn, det er der, hvor fotosyntesen sker. Og DNA'et er placeret i dyrecellens cellekerne, og når man kigger på billedet af dyrecellen taget igennem mikroskopet, ser man cellekerne som små brikker, som Sif lige har forklaret. Og ribosomerne er enten placeret på cellens endoplasmic reticulum, eller flyder rundt i cellens cytoplasma. De ribosomer, der ikke hænger fast på endoplasmic reticulum, skaber proteiner, som bliver i cellen. Dem, der hænger fast på endoplasmic reticulum, der står ikke noget. Yes, okay. De ribosomer, der hænger fast på endoplasmic reticulum, skaber proteiner, der enten forlader cellen eller bliver i cellen. Ja. Ja. Ja, og så både i plante- og dyrecellerne, så har vi de her mitokondrier. Og i dyrecellen producerer mitokondrierne det her energirige molekyle, som hedder ATP, som står for det meste af den energi, der bruges i dyrecellen. I plantecellen er der 2 forskellige ting, der producerer et ATP. Mitokondrierne producerer ATP af glukose, og der har vi også de her grønkorn, som jeg fortalte om før, som havde den her fotosyntese, som skaber ATP af sollys, hvilket fotosyntesen også betyder. Så det er forskellen på den måde, der bliver skabt ATP i dyre- og planteceller. De humane planteceller er meget større. Det er også en del af... Og de humane celler er meget større end bakteriecellerne, da det er også en del af menneskets forsvar. Når bakterierne angriber kroppen, så spiser de hvide blodlemmer dem. Og bakterierne i menneskets mundhule kommer fra vores mad, og det er noget, som er der hele tiden. Ja, så der er både bakterier, der er i mundhulen hele tiden, og nogle bakterier, der kommer ind, når vi spiser vores mad. Og så er der de her 2 forskellige slags celler, der er prokaryot og eukaryot. Og celler, som har en kerne, eller forskellen på de 2 slags celler, er om de har en kerne eller ej. Så eukaryot er menneskeceller og planteceller, som har en kerne, og deres DNA ligger inde i kernen. Prokaryot er f.eks. bakterier, og deres DNA ligger så frit i cellen, fordi bakterier ikke har nogen kerne. Så har vi overvejet, om det har været om det er en fordel eller en ulempe for bakteriecellen at være større, end den egentlig er. Og man kan sige, at fordelen ved, at de er små, det er, når de så, eller at de lettere sådan kan invadere en organisme, altså f.eks. en menneskekrop. Men hvis cellen havde været større, havde der måske været en større chance for, at de ville overleve inde i en menneskekrop. Men selvfølgelig fordelen ved, at de også er små, er også, at de hurtigt kan dele sig og ligesom formere sig, når de først er inde i menneskekroppen. Yes. Så til sidst i konklusionen, så vores formål var jo ligesom at lære at arbejde med det her lysmikroskop og fremstille de her præparater, og så bagefter ligesom iagttage og sammenligne de 2 forskellige slags celler, og også egentlig bakterieceller. Ja. Og det har vi lært, da vi nu ved, ligesom, hvordan vi skal sætte præparater op, og hvordan vores mikroskoper de virker, så vi kan gøre det igen en anden gang uden hjælp. Og så har vi så også fået sammenlignet opbygning af dyre- og planteceller og fundet ud af, hvad de forskellige forskelle var. Ja. Super.